Hej og velkommen til Williams matematikprogram. I dag så skal jeg vise jer, hvordan man laver et parallelogram med en højde på. Det er en del nemmere, hvis man starter med at tegne et gitter, så det gør man her. Så tager man et parallelogram. Det er jo vinklingen på, at to af siderne er lige lange. Så det jeg starter med at gøre, det er, at vi har tegnet et parallelogram her. Og så tegner vi så en linje derfra og dertil. Her har vi tegnet højden på linjen eller parallelogrammet, og vi skal lige se, om den er lige, så derfor laver vi nogle vinkler på, eller måler vinklerne. Og det er meget nemmere, og en god metode til at vise det, det er, at man starter med højre og så venstre, og så kan du så måle det her. Det gør man så alle vegne, hvis den lige gider. Der, og så der. Det var så lige den forkerte vej, så derfor så højreklikker vi egenskaber. Går vi ind på basis. Du skal ikke filme. Og vinkel, basis, Vi har lige nogle tekniske problemer. Vi er tilbage om få minutter. Der fucker jeg det lige op igen. Du skal bare sørge for at klippe det her ud af din video, hvis du kan det. Sådan der. Så har vi en parallelogram med 4 vinkler. Her er højden, og jeg vil gerne vise jer, hvordan man måler det. Det gør vi ved at gå ind i her. Gå nu i længde. Trykker man der, den er så 6 lang. Den her, den er 3,67. Den er 6. Den er 4. Og den er 4. Og det er jo så måden, man kan gøre det på. Tak for i dag.